Husker du verdenspremieren fra den anden dag? Jeg tænker, vi laver lige en lille bitte frisk konkurrence. Nicoline, hun får lov til at rulle en 18 meters bane sammen med lidt hjælp, og jeg alene vil tage en 15 meter. En lille disclaimer. Chris bag kameraet, sig lige hej. Hej, hej. Han hjælper med at pakke den her sammen, altså med en hånd. Er vi klar? Ja. 3, 2, 1, start! Aha, Nicoline. Ja. Øj, jeg mangler en vogn. Godt klaret. Hvis du vil holde lidt længere i foreningen, så vælger den der, hvis du vil passe på dine træner.